Velkommen her til Jakobs Køkken. Jeg har været i gang med det her juice-projekt, hvor jeg skulle lave den der Joe Means Green Juice fra Fat Sick and Nearly Dead i 60 dage. Men toskankål, som hedder palmekål på dansk, den har ikke rigtig været til at få fat i nogen steder, hvor jeg har været indtil nu. Så derfor har jeg selv begyndt lidt med min egen opskrift, og jeg tredje dag. Nu jeg kører sådan lidt blandet opskrift her. Men vi kan lige prøve at se lidt på, hvad det egentlig er, jeg så har fundet ud af at blande sammen i stedet. Det giver cirka 1 liter juice. Og det er lidt grønkål. Og så har vi noget spinat. En god håndfuld spinatblade, der kommer i. Så er der en god håndfuld rosenkål. Så er der noget blomkål. Så er der en lille smule mynte her, til at give lidt smag også. Og så en håndfuld asparges. En hel citron. En hel kiwi. Den skal lige skrælle, fordi den var så ikke lige økologisk. Men ellers så nogle citronskræller fra da jeg lavede smoothies her i nat, efter jeg kom hjem fra byen, hvor jeg selvfølgelig ikke drak alkohol, men bare hyggede mig med venner. Og det er økologisk, så man kan sagtens bruge skrællerne. Det giver faktisk en ganske udmærket smag, hvis man ikke kan lide kål i hvert fald. Og så et kæmpe stykke ingefær, også for smag og sundheds skyld. En hel agurk, jeg ved, om I skal gøre sådan her. En hel agurk, og så 4 selleri. En helt grøn peber, rød peber er det jo så her. En broccoli. 2 æbler. Og så noget rosmarinkål. Eller salat. Rosmarinsalat, undskyld. Og det giver så cirka 1 liter juice, og det smager faktisk ganske udmærket. Og jeg skal sige, at mit energiniveau er bestemt ikke faldet efter at begynde på det her. Og jeg føler mig bestemt ikke usundere. Tværtimod. Men det var en lille update, sådan at I ikke tror, jeg render rundt og snyder herhjemme. Og det er så min dejlige juicer, der allerede har presset de første 10-15 liter juice her den første uge. Fordi jeg har været i gåseøjne sulten, og når man nu er rigtig sulten efter mad, jamen så er det faktisk en god idé at så bare lige give den en ekstra gang kål, sådan hen ad eftermiddagen, som ikke ligger og roder rundt hele natten med rumlende mave. Men det var bare lige det.